forstået det for helvede. Lad mig nu bare være, okay? Jeg har brug for dit ord, din kunstner. Bare fordi du keder dig, skal du ikke gå rundt og terrorisere gamle damer. Jamen, du har mit ord. Jeg sværger. Jeg har du. Så lader du fint sådan være, okay? En dag skal du komme til at betale for det her. Du vil blive fanget og dømt. Det skal jeg nok sørge for. For dit ord, en de historier vil ingen gode i byen stole på dig. Kun familie holder ud af ungdomsfængslet. Med de historier er jeg det eneste vidne. Hvorfor ringer du så sent? Dina er ikke dig, Abraham. Tja, jeg vil bare sige, du har godt arbejde i aften. Hvad vil du virkelig, patient? Der er kommet et nyt spor, jeg tænkte, du gerne vil høre mere om. Hvad er det? Det er Osrik. Han blev set ind i byen, men jeg synes ikke, at du skal lægge for meget vægt i det. Ikke lægge vægt i det. Osrik arbejder for Alexander. Det ved vi begge. Hvis Osrik er ude på noget, er det helt sikkert, at Alexander står bag. Det kan være, at du har ret, men du skal stadig ikke andet end impulsivt. Lad ham gå denne gang, og så skal du få ham næste gang. Du har gjort mere end rigtigt i aften. Husker du ikke, hvad der skete sidste gang, du mødte denne mand? Du bærer måske Stummerboys jakke, men du må ikke glemme, at du ingen kræfter har. Du er bare et menneske. Det må du ikke glemme. Jeg ved det godt. My God! Fik ham her. Han er helt tydeligvis ikke, hvem han er med at gøre. Sylerne ikke. Men heldigvis er det jo heller ikke hans intelligens, vi skal bruge, men dine forbindelser. Hvad ved I mig? Osrik, holder du med i helt? Jo, selvfølgelig her. Vidnet. Jeg havde troet, du aldrig ville møde op. Nu kommer den spændende del så. Du har et valg. Du kan enten jamme mig, eller redde Daniel. Hvad må du vælger? Som forventet. Nu stoler jeg på, at du gør, som Alexander sagde. Lad ham gå! Hvad ønsker Alexander af dig? Kan det ikke være lige meget, at du reddede mig jo? Det kan ikke være lige meget. Hvad ønsker han af dig? Okay, det han fik aldrig sådan rigtig sagt det. Men ved du mit arbejde? Jeg arbejder... jeg er praktikant hos UIS, Odense Systemer. Odense Interne Systemer, men med sygehuset og politiet, men... Du går til politiet, de vil gøre dig sikker. Hold dig sikker. Tak. Ja, Michelle, hvad vil du? Jeg er bange for, at Thomasen ikke kommer til telefonen. Hvad har du gjort ved ham? De er statistiske psykopat. Som en intet. Endnu. Det er utroligt, hvad en mand vil gøre, når hans børn pludselig begynder at bløde ud af næserne. Den gode betjent var så venlig at løslade Osrik og give mig Daniel ved samme lejlighed. Hvorfor gør du det her? Hvad vil du med mig? Jeg vil blot tale med dig, før det hele bliver afsluttet. Mød mig ved taget på Odense Banegård, og lad os få denne leg afsluttet. Det stopper her, Alexander. Endelig siger du noget fornuftigt. Men altså er du så forudsigelig. Du har ikke nogen kræfter, du har ikke nogen venner, du har ingen kort på hånden. Retfærdigheden er på min side. Du vil sidde i fængslet resten af dine dage. Lad os få det overstået. Lad mig høre dine selvretfærdige
moralske ord. Forstår du det virkelig ikke? Jeg har Osrik og Daniel klar til at slippe en virus ud. Hele byen. Det sker. Vil det kun kræve jeg eftersøgte hele politiet, men når det sker, vil det kun kræve et par få timers blindhed. Og så vil jeg være ude af byen og på flugt. Der vil jeg have så mange penge fra mine investeringer i Future Bank, at jeg vil snilt kunne leve i snesevis af år. Der har man du det. Min unge plan. Du var aldrig ude af byen. Osrik udløst virusen.